It's Friday then, it's Saturday, Sunday. Hej alle sammen og velkommen til den her video. Det er fredag i dag, og mig og Anna er lige stået op, og det er sgu skønt, at det er weekend. Jeg tænker bare, at jeg skal lave mig noget morgenmad nu her. Klokken er 9, og jeg tænker, at vi skal have nogle pandekager. For det må man altså godt, når det er weekend. Så jeg tænker bare, at jeg laver, så skal jeg lige se, om jeg har noget is eller andet, jeg kan putte på. Det kunne være sygt lækkert. Anna vil købe sådan nogle her pandekager over i Bilka, som sådan rigtig amerikanske fede pandekager, som smager sindssygt godt. Du skal bare blande dem med vand, så det er virkelig nemt at lave. Man har ikke ordentligt lavet pandekager, hvis man ikke lige kaster med den engang. Vi har så sådan noget her is, som er i sådan en eller anden flamingokasse eller et eller andet, Anna har fået engang. Det ser virkelig lækkert ud, så jeg tænker, at det skal selvfølgelig på min pandekager. Men der har jeg simpelthen taget det der. Skal det selvfølgelig på din pandekager? Hva? Skal det bare på din pandekager? Ja. Godmorgen. Godmorgen, Mikula. Men ja, jeg skal have noget is her. Nutella, pandekager, kaffe, og så tror jeg bare, at jeg skal se den på min computer. Tak bare. Mm. Så er der altså morgenmad. Oh my god. De her pandekager er sindssygt seriøst. Men jeg køber dem over i Bilka, I skal seriøst prøve dem, de smager så godt. De er nok heller ikke så sunde, men... Jeg skal sige, de er dobbelt så lækre som alle andre pandekager. Jeg har så lige spist alle de her pandekager, og jeg er så mæt. Jeg skulle virkelig have stoppet ved den sidste. Ja, det er sol, jeg kan spørge. Og solen den tækker lige frem i dag. Det kunne være, man skulle tage på stranden så jo. Hvis det altså stadig ikke var 40 minusgrader. Nu spiller jeg kaffe over det hele. Nu er du med på vloggen. Nej, det er jeg vel ikke. Jo, det er du. Prøv at se, hvor hurtigt jeg kan lægge makeup. Er du klar? Er ikke god? Det ligner seriøst. Det ligner f***ing mig, der sidder inde ved siden af mig. Jeg tror lige hurtigt, jeg hopper i bad og lige får barberet mig. Og så tror jeg, at mig og Anna, vi skal ind til byen og måske lige tage nogle billeder eller et eller andet. Jeg har lige været badet og lige fået taget noget tøj på, så det var sindssygt lækkert. Inden den her video den fortsætter, så vil jeg lige huske at sige, at den er betalt og sponsoreret af BookBeat. BookBeat er den her lydbogs-app, som har over 200.000 forskellige bøger. Og jeg er virkelig blevet en stor fan af det her lydbogs, noget jeg troede aldrig, at jeg skulle være fan af nogen som helst form for bøger og sådan noget. Men det, der gør det så fedt med BookBeat, det er simpelthen, at de har så mange forskellige genrer og kategorier og det ene og det andet. Så jeg føler bare virkelig, at der er noget sådan for enhver smag, og så er den også utrolig nem at finde rundt i. De har sådan en sindssygt fed bog derinde, ikke også, som hedder Kick-Ass, som er med Jesper Buch. Og det er sådan, hvis man godt kunne tænke sig at være iværksætter eller sådan noget. Det er ham, der startede Just Eat. Den har jeg allerede lyttet sådan lidt over tre timer af, og der er stadigvæk 5 timer tilbage, tror jeg. Og jeg synes faktisk, det er utrolig spændende, når jeg først kommer i gang, og jeg kunne godt sådan, jeg har altid gået mig lidt med den der drøm om sådan at være iværksætter, men der er jo mange sådan ting, man skal passe på med, og der fortæller han faktisk virkelig meget godt om det. Og så er det jo ikke nogen hemmelighed, at After herhjemme er blevet en kæmpe ting, fordi Anna er så vild med After, og nu ved jeg, at træerne snart kommer, og den kommer jeg nok til at se rigtig mange gange, fordi hun elsker den så meget. Så derfor er min en anbefaling, jeg i hvert fald også kan smide til jer, det er jo After 3. Den er jeg også begyndt at lytte lidt til, så jeg sådan kan være med, inden filmen kommer. Jeg har aldrig læst den selv, så derfor synes jeg bare, at det er meget nemmere, at der er en, der kan læse det op for mig i mine høretelefoner. Jeg har simpelthen fået mulighed for, at jeg kan give jer 30 dage gratis. I får 30 dage gratis, hvis I bare bruger koden STAMPE. Og det er simpelthen så nemt. Der er slet ingen binding eller noget, så I skal ikke tænke over, at I bliver bundet fast til noget, eller skal betale for noget. Men altså, I kan prøve det af i de her 30 dage, og så se, om det ikke også er noget for jer. Fordi at, jeg synes virkelig, at den her app den er genial, og de har så mange forskellige ting. Og så er det jo bare vildt lækkert, at man kan få 30 dage gratis. Der skulle gerne stå et lille link hernede i beskrivelsesboksen, som I bare skal trykke på. Og så går I bare ind, og så skriver koden STAMPE, og taster jeres oplysninger ind. Og så får I altså bare 30 dage gratis, og så kan I se, hvad for nogle bøger, som er jeres yndlings. Helba, hvor er du henne? Ej, kan du godt lige ligge derunder, hva? Hvad ser du, skal? Funny moments. Jeg har lige fået andet tøj på nu her, fordi jeg har simpelthen ikke flere Instagram-billeder, så jeg skal lige hurtigt have Anna til at hjælpe mig med at tage et. Så jeg lige lavet mig en to-go-kaffe her. Jeg købte jo masser af dem her engang, men nu har jeg kun 2 tilbage. Skal vi se, hvordan det kommer til at gå, fordi der er til at køre min bil nu, skal så må vi se, om vi kommer helt derinde. Jeg har altså lige taget mig et pølsehorn, for jeg var så sulten. Siger du, at jeg er dårlig til at køre bil? Nej, jeg er overhovedet ikke det, siger. Du kører godt. Ej, hvor det krummer vildt meget. Det her er altså lidt underligt pølsehorn. Prøv at se, hvor meget brød der er i forhold til pølse. Okay, nu hvor det alligevel er fredag, så må man godt spise lidt slik og sådan noget. Jeg spiser faktisk ret usund i weekenden, men jeg tænkte, at det kunne være sindssygt grineren at tage hen i den slikbutik, vi plejer på Frederiksberg, og så bare købe en af hver af alt blandt andet slik. Så det er det, vi prøver nu. Vi er på vej derhen nu og skal være der om sådan 5-6 minutter, og så skal vi bare have alt slik, de overhovedet har. Okay, så vi står her nu og prøver lige at overveje alt det her slik, der er seriøst. Og der er både heromme. Der er der slik,
Lad os ligge herhen. Og lad os ligge hele vejen rundt. Det kommer til at tage noget tid det her, men vi skal simpelthen bare tage en af hver af alle slags. Skal man ikke have en handsk? Jo, og en pose. Jeg vil aldrig gøre det her selv. Åh, det går til at tage lang tid, men... Det var første række. Og det er bare den mindste række af dem alle. Okay, er vi klar? Oh my god. Så er tilbage til starten, eller hvad? Jeg er faktisk i tvivl, om vi kommer til at fylde hele den her pose op i dag. Så skal vi have. Så mangler vi hvad? Nogle rækker endnu? Hov! Dem kan vi godt lide. Prøv lige at se her. Det er jo helt sindssygt, at vi har hele den der række endnu. Masser af svampe. Nå, nej, det... Hvad? Det var bare fordi, der var masser af dem. Nå, jeg troede, det skulle have dem. Nå. Vi mangler kun én række. Nej, det er en rotte. Ej, det er en menneske. Nå, same thing. Med det er øjne. Holy moly. Den er herop til. Det er simpelthen alt slik, de overhovedet har. Jeg glæder mig, at du skal betale for nu. Du har koppen, ikke? Ja. Så har du fået 324 kroner. Okay, tak. Det var meget slik. Er du sindssygt? Det er crazy. Prøv lige at løfte den her, skat. Er det ikke tung? Vi er kommet hjem igen, og jeg har bare lige skiftet til det andet tøj igen, og jeg skal lige prøve at hælde alt det her slik ud i den her skål. Fuck, hvor er der meget slik. Holy Moses. Prøv lige at overveje, hvor meget der er. Jeg spiser lige det hele nu. Prøv lige at overveje nogle af de her ting, der er i øst. Sådan en her slange. Altså, jeg vil aldrig købe den selv, men... Nu prøver jeg lige at teste det her. Ej. Åh, er ikke god. Lige for bare lige at spise lidt sundt i dag, har jeg lige lavet mig en skål vandmelon, så jeg ikke bare sidder og spiser sindssygt mange kilo slik. Jeg er lige på vej ud i Fakta, lige for at hælde lidt ind. Jeg var faktisk først på vej over i Rema og fandt ud af, at det havde ikke åbent i dag, for det er åbenbart hele dag. Solen faktisk begyndt at skinne, det er virkelig dejligt. Og så skal jeg hjem til en af mine venner bagefter, der hedder Elias. Ah, det var faktisk bare de her to, jeg skulle hente. Så kan man jo lige sidde her og hygge sig lidt med sin fredagssol, der inden går ned. Med sin slikskål, hvis det er, at man bliver lidt sulten nu. Det er meget lækkert. Jeg tror lige, jeg lytter lidt til min kickass her, mens jeg lige sidder og nyder den her. Farvel. Jeg er tørstet nu. Og du skal til Fyn nogle dage, så vi ikke slår op de næste par dage. Se, hvem jeg fandt. Hola. Hej. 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 Nej, hvad vil du sige? Er du lidt træt? Jeg var lidt træt. Ja, det skal også. Det er også okay. Det er Elias hurtigt cyklen her. Ja, ja. En ekstra støddæmming, som man ikke får ind i numsen. Så sidder lige hurtigt og bestiller noget pizza på Vold, fordi vi er sindssygt sultne. Oh, I can see you. Vores Voldmand kan ikke lige finde ud af, hvor han skal levere pizza. Around? Yeah, I'm hanging out of the window. No, straight. No. No? This way? No. The other way? Yeah, I can see you. I'm hanging out of the window. Kan jeg ikke se dig? Jesus Christ. Vi fandt ham. Pizza delivery guy. Ej, det der må være min. Ja, din har sagt, du lærer. Synes du? Okay, den ser lidt gammel ud, men den er sikkert meget god. Det her er altså lige mit kamera, der siger lige nu sådan en elkedel her. Jeg har ikke stillet den sådan her. Mm. Jeg har så spist så usundt i dag, det tror jeg, det er løgn. Prøv at spise så fræk, du overhovedet kan. What up? Tak for i dag, drenge. Vi ses. Det var hyggeligt lige at se Elias igen, og nu skal jeg bare hjem af. Og jeg tænker, at vi lader vloggen køre til i morgen, så at, der kommer nok ikke til at ske så meget mere i dag. Jeg vil bare sige ja, godnat, og så ses vi nok i morgen. Godmorgen. Jeg har lige lavet mig en kop kaffe her til morgen, og faktisk lidt sent op. Nu er klokken lidt over 10. Og så sidder jeg bare lige til Friends, og stiller og roligt og vågner. Det er sgu meget rart. Overvej lige, hvor meget slik der stadig er. Jeg er nødt til at få sådan noget her film over, så det ikke sådan bliver helt hårdt. Jeg har lige været bad og gjort mig klar, for jeg skal ind til Elias, som jeg også var inde ved i går. Og vi skal bare hygge lidt i dag, og måske nyde vejret, fordi solen skinner, og det er virkelig lækkert. Så jeg tænker bare, at vi skal afsted. Prøver du at gemme dig?
Og vi har faktisk ikke lavet så meget indtil videre. Vi har bare lige sat og chillet lidt, og så har jeg lige spist af det her olie. Det smager sygt godt. Og nu har jeg lige fundet ud af, at man kan simpelthen ligge og tage midt fra deres stue. Så der. Oh, så kan man ligge her og blive mega brun. Det er fandme dejligt. Så vi er ude og går tur, så går han bare 50 meter foran mig. Jeg har lige været nede for sådan en power shake på Joe & Juice, som er altså sygt godt. Jeg er kommet tilbage i lejligheden nu, og det er sgu skønt. Jeg har lige ruttet lidt op, og klokken er faktisk allerede 6:30. Så jeg tænker, at jeg skal til at lave noget mad. Men ja, vi har bare været en vildeste dag og hygget hele dagen. Vi har begge to været ret trætte, så der er faktisk ikke sket sindssygt meget. Så vi er gået en lille tur, sådan. Det var meget hyggeligt. Men vi får det der mad leveret, og så er der sådan noget her oksekødstrimler med noget ris og sådan noget. Det ser faktisk meget lækkert ud. Det minder lidt om sådan en wokret. Det er lidt sjovt på den måde, og alle i restauranterne viste også. Så blev jeg færdig med maden, og jeg synes faktisk, det ser virkelig lækkert ud. Jeg elsker sådan nogle wokretter, så det skal nok smage godt. Det er virkelig lækkert. Jeg tror bare, jeg vil sidde og spise min mad nu her, og så tror jeg bare, jeg skal se noget Friends. Og jeg tænker ikke, at der kommer til at ske så meget mere i dag, udover at jeg bare lægger mig ind i min seng og falder tidlig søvn i aften. Så jeg tænker bare, at vi slutter vloggen nu her, og jeg vil bare sige tusind tak, fordi I har set med. Og hvis I godt kunne lide den, må I selvfølgelig gerne give den et kæmpe like. Og ja, beklager, at der ikke skete så meget i dag, men jeg var sgu lidt træt, så sådan er live nogle gange. Ha' det godt, hej.